Hej, Grimme og svin. velkommen til anden... Made by Grim Productions. velkommen til anden Og Jakob er Grim. episode af Alan Regner. I dag der skal vi spille den nye version, som også er kendt som Calculator. Det der er et special wing, der hedder videnskabelig. Ja, og så vi starter... Hey. Det der er nu skal... Okay, vi starter lige med at så vælge vores mand igen her, ikke også? Og så selvfølgelig, her, det er ikke bare en mand, det er en mand! Prøv at se, hvad jeg har gjort. Au! Og så han skal lige... Han skal hoppe fra et punkt til et andet her. Og så når han lander, ikke også? Så lander han sådan på 2 cirkler. Ja. Og så og det fik man så lige en masse minuspoint af, fordi han ikke landede ordentligt, ikke også? Men så er det nemlig, at hold din kæft, Jakob. så er det nemlig, at vi kan... Så spørger bliver sur. det virker jo ikke. Altså, Prøv lige at se, jeg hvad tror jeg bare, har vi trykker på gjort. den der, ikke også? Og så klikker vi her. Fuck, du tabte. Okay, Game over. game over. Slut din Det recording, var dit 65. Nå, prøv igen senere. Husk at subscribe og comment og like. Hej, Ja, jeg er Grim. subscribe, comment og like. Holy shit. Nej, jeg er ikke færdig. Fuck dig. Du er grim.